Hej. Du sidder og har modtaget et af de her sæt spilkort, eller som vi kalder det læringskort. Og det er noget, vi har udviklet, fordi vi sådan set gerne vil give et værktøj til jer, der sidder i læringsafdelingerne, som har lyst til og vil skabe værdi for jeres forretning. De fleste af dem, vi arbejder sammen med, de kender de her kort, så vi har faktisk forsøgt sådan at give dem et eller andet på bagsiden, så man har en hvad det er for noget, der er i kortene. Den her model, den hedder Train for Sustain. Den er udviklet af en model af nogle fyre over fra Microsoft. Det er skrevet hernede, det er Bob Mosher og Conrad Gottfredson, som har kigget ind i det her med læring, og hvordan læring skaber mest mulig værdi. Og den bygger på nogle stadier i et læringsforløb, som de fleste af os, der arbejder med læring, kender til. Vi kender til det der med, at man træner dem op fra et eller andet kompetenceniveau til et andet kompetenceniveau. Vi kender alle sammen udfordringen med, at når man har trænet dem op til et vist niveau, hvordan får man skabt den transfer tilbage til det job, de du sidder og løser, og hvordan får man hjulpet medarbejderne med rent faktisk at anvende den viden, man har lært, eller med den træning, man har givet dem. Og så det her med, at på et eller andet tidspunkt, så ender det ude i driften, og hvordan sikrer man så, at man får fastholdt den viden i organisationen og udvikle den viden. Det har vi forsøgt at lave en model til, hvor vi arbejder lidt videre i den model. Og det vi har gjort her, det er, at vi har forsøgt at skaffe det vi kalder problemkort. Fordi hvad er det for typiske problemer, vi løser for forretningen? Heroppe har vi lavet et område, hvor man så kan definere sit problem. Der findes en lang række problemer, som vi har med. De ser nogenlunde sådan her ud. Og det kunne for eksempel, som i det her tilfælde være, at ledelsen kommer og fortæller, at man har købt et nyt IT-system. Og hvordan er det nu lige, vi får værdi ud af det her IT-system? Hvad skal de trænes i? Hvordan får man skabt noget materiale, de kan anvende, når de har brug for det? Og så videre. Så hvis vi prøver at lege med tanken, den smider vi sgu lige derop, så er vi i gang. Så kommer snakken om, hvad skal der så trænes i hernede? Og når vi snakker træning, jamen så kender de fleste af os jo til en dialog om, hvilke metoder skal vi vælge. Det er ikke mange år siden, der hed det e-learning eller konsulent, som var de to muligheder af metoder, vi kunne vælge. I dag der findes en lang række andre metoder. I det her har jeg bare lige for eksempel skyld valgt at sagt, det kunne jo være noget med online træning, og der kunne være nogle workshops og nogle ting osv. Det har vi så prøvet at estimere lidt på, hvordan virker det til i forhold til push og pull, og hvor svært er det at producere, og hvad er det for noget, det rent faktisk skal gøre for at virke. Så hvis man legede med tanken om den, kunne man putte ind på et eller andet givet tidspunkt. Og der er jo virkelig, altså en lang række forskellige i dag, så det er ikke fordi, jeg vil gå i dybden med dem her, men de ligger i pakken, så dem kan I arbejde videre med. Dem har vi med at gøre her. Så på et eller andet tidspunkt, så skal vi jo ned til det, vi kalder content-niveauet. Altså content-niveauet, det kunne være, hvad er det så, de møder? Møder de en kollega, hvor de får noget information omkring sidemandsoplæring? Møder de et stykke indhold på en læringsplatform? Møder de en how-to guidelines? Eller møder de noget kommunikation? Eller hvad møder de? Vi har forsøgt igen at tænke ud af boksen og sige, hvad er det for alle de her ting? Det findes der nogle videoer på vores hjemmeside omkring, hvad det kunne være her. I det her tilfælde, der har jeg bare valgt et eksempel på et content. Det kunne være skærmoptagelse. Det kender I alle sammen godt, det her med, at man har lige fået en video, der fortæller, klik her, når du skal gøre det der, klik her, når du skal gøre det der, og så klikker du her, så har du løst opgaven. Kalder vi det træning eller læring? Det er op til at definere. For os, så er det hjælp til medarbejdere om at løse problemet hurtigst muligt, mest effektivt. Det kunne for os være et stykke content. Den her stykke content kunne man jo også godt forestille sig, at det både var relevant, når man trænede dem, men man kunne så også samtidig tænke, det kunne også være noget, de kunne bruge til performance support. Og det er jo derfor, at i dag så er læring jo meget mere en gruppe af bite-sized content-elementer, der bliver relevant, som kan bruges på forskellige tidspunkter og opdateres, når der er brug for det. For eksempel en skærmoptagelse af et IT-system. Vi kender jo alle sammen IT-systemer, de bliver jo opdateret hele tiden, så det skal vi selvfølgelig have opdateret på. Og sidst men ikke mindst, så har vi forsøgt at lave nogle forklaringskort på, hvad er alt det her for noget? Og så er der jo det spørgsmål, som de fleste sådan stiller til mig, det er, hvad er det så anderledes i det her? Altså, udover at det nu giver os nogle forskellige muligheder, det vi synes, der er mest spændende i det her, det er, hvad er det for et perspektiv, du tager? Sidder du her i læring og HR og kigger på, hvordan er det nu, at jeg, HR-afdeling, læringsafdeling, kompetenceudviklingsafdeling, hvad er det vigtigst for mig, når jeg producerer alt det her, designer alt det her? Hvor stort ansvar har jeg? Har jeg ansvar her? Har jeg ansvar her? Har jeg ansvar her? Eksempelvis. Det er sådan nogle ting, vi det er i hvert fald et perspektiv, vi skal have med i det. Vi kunne vildt godt tænke sig, at det var perspektiv på, ham eller hende, der kommer med det her problem. Hvad er det deres agenda er? Hvad er det, de går op i? Hvad for nogle overvejelser ligger der der? Hvad for nogle snakker har vi der? Hvordan måler vi det? Hvad for nogle KPI'er drives det af? Hvad for nogle data kan vi anvende for at sikre det? Og så det, som jo altid, i hvert fald sådan baseret på rigtig mange kompetenceudviklingsansatte, medarbejderne. Er de interesseret i at lære det? Er de motiveret for at lære det?
Ved de, hvordan man gør det? Hvordan kan vi understøtte dem i deres situation? Det er jo 3 forskellige perspektiver. Og nogle gange så glemmer vi lidt at få de alle sammen med. Og vi håber på ved det her værktøj at få skabt et værktøj, som man kan tage med hjem. Man kan lægge sig foran på bordet. I får plakater af os til at arbejde med. I får kortene af os. I kan også få inspiration og hjælp også. Men mest af alt så er det faktisk for, at vi gerne vil højne den kvalitet. Det at designe et læringsforløb i dag i 2025. Hvordan man gør det bedst muligt. Så håber I kan bruge det. Ellers så tag fat i os, så vil vi gerne sætte flere ord på. Der findes også flere videoer om det andre steder på video, her på siden.